Tempo, tempo med bolden. Bare, bare driv den. Hvad synes du? Hvordan er stemningen her? Det er godt. Altså, når vi spiller fodbold, så er stemningen godt. Spiller I godt? Ja, vi spiller fint, og vi vil lige tage en kamp for en minut, og så har vi også det. Hold nu! Det er fint. Vi spiller for at vinde, men stadigvæk sjovt. Hvor gammel er du? Jeg er 11 år. Hvad synes du om turneringen? Jeg synes, den er fed. Og jeg synes, der er mange gode hold med, og der er hård konkurrence og en god bane. Synes du selv, I spiller godt? Ja, jeg synes, vi spiller fint. Har I vundet? Ja, vi har vundet en, og står en hurtigt. Spiller I for sjov, eller er det... Ja, spiller for at vinde. Nej, Ole! Kom nu noget hurtigere på plads, drenge!